Mit navn er Marianne Dahl, og jeg er direktør for Microsoft Salg og Marketing i Vesteuropa, som dækker 14 markeder, og derudover er jeg mor til Liv og Storm på 10 år. Jeg var et meget videbegærligt barn, da jeg var sådan 10, 11, 12 år, så sad jeg og læste. Jeg læste hele verdenshistorien, f.eks. Lexikon 25 bind. Jeg sad og læste sådan Fokus, de der små billige leksikoner om aftenen, hvor jeg læste alt om fra alger til ballettrin til frimærker til jordtyper. Så bare sådan sugede alt viden til mig. Og det tror jeg egentlig også, da jeg så kom på universitetet senere hen, der fik min videnbegærlighed måske mere en retning. Jeg tror, det var det gav mig at komme på universitetet. Altså i min folkeskoletid og i min gymnasietid, der sugede jeg bare alt viden op til mig. Og da jeg så kom på Aarhus Universitet, der fik jeg en prægning og en retning og fandt ud af, at man kunne bruge viden til at påvirke med, til at søge indflydelse med, til at forandre med. Så jeg tror, at universitetet gav mig den der, at retningen, at man kunne bruge viden til noget. Jamen, i dag, der kan du sige, der er typisk to agendaer, som Microsoft og som jeg som person ligesom har engageret sig i. Jamen, den ene, det er det her med, hvordan kan vi bruge teknologi til at sikre velstand og velfærd i fremtiden, og også sikre det i en verden, som er baseret på de demokratiske principper, som vi har bygget op på indtil videre. Og den anden, det er det med at sikre et mangfoldigt arbejdsmiljø, men egentlig også verden som sådan. Og til det, jamen, der stiller jeg jo en masse viden til rådighed. Både viden, jeg ligesom selv har tilegnet sig, men også den kæmpe vidensbase, som jeg repræsenterer via det, at jeg repræsenterer Microsoft i de her markeder. Det har overrasket mig, hvor meget det egentlig har betydet for mig at få den her æresalumne på Aarhus Universitet. Jeg har været så heldig og dygtig at få en række sådan priser og udnævnelser i min karriere, og den her er nok en af dem, der har betydet allermest for mig. Og jeg tror, det er fordi, at den rækker så langt tilbage i tiden. Det er 20 år siden, jeg er dimitteret fra Aarhus Universitet i år, og hvis man dengang havde fortalt mig, at jeg ville få det her om 20 år, få den her anerkendelse, så havde jeg været rigtig stolt. Og derudover så er det også noget, man kan ringe til sin mor og fortælle, som hun faktisk kan forstå og også blive stolt af. Det er der så meget andet af det, jeg gør og oplever, som ikke har den samme relevans. Jeg har haft lidt en rejse omkring det at være rollemodel, da jeg støttede på de første gange, hvor nogen ville interviewe mig eller give mig en anerkendelse, som for eksempel sådan en alumnepris her på Aarhus Universitet. Der var jeg meget imod det og tænkte, jeg ville jo ikke være altså en rollemodel, og det skal jo ikke dreje sig om mig, og jeg skal jo have de erkendtheder, jeg får på grund af mine faglige præstationer. Men jeg må sige, at jeg har skiftet lidt blik på det og har besluttet mig for, at det vil jeg godt. Jeg vil godt vise både yngre og ældre kvinder, at man godt kan være mor, man kan godt være direktør, man kan godt være aktiv i samfundsdebat, man kan godt en masse ting. Ligesom mænd altid har kunnet. Man behøver ikke at gå på kompromis. Man kan godt få det hele. Og derfor har jeg besluttet mig for, at jeg vil godt være rollemodel. Og tror, at ved at vise det som en mulighed, så er der også nogle yngre og ældre kvinder, som måske også finder det lettere. Så mit råd, det er, at just do it.